Dengang i tiderne, som vi valgte på økolog, det var for at få nogle nye udfordringer. Og fordi jeg var lidt træt af alt det der sprøjteri der og ting og sager, så var jeg til nogle foredrag og sådan noget og snakke med en økologisk konsulent, og så snakkede vi lidt om det her hjemme, og så prøvede vi at lægge lidt af jord om til økologi, og så overalt, så var vi rest og besætning om, og det var hovedsageligt for at få nogle egne udfordringer i hverdagen, som det vi havde prøvet med i biolog inden. Nej, det synes jeg faktisk ikke. Det var nogle krav, jeg godt kunne tænke mig at ændre lidt, og nogle af de der branchekrav der, dem kunne jeg godt tænke mig, hvis vi ændrer. De generelle krav, dem, det synes jeg, det kan jeg fint om. Og det er jo særligt, når vi får efterbehandling køer og sådan nogle ting der. Og at kalorisk på græs som 4 måneder, det vil jeg også gerne have forhøjt. Men det er sådan nogle interne regler, så dem skulle vi gerne. Det kunne vi godt, hvis vi få dem lavet om. Nogle dage kan man jo godt overveje lidt, når man ser, hvordan vi kommer til noget, de kan få ting til at gå. Sådan ting som sidste år, hvor græs er blevet ro. Men nej, det er ikke sådan 100%. For selv der kan man da godt sådan lige se regne lidt over ting og sager, men generelt så tror jeg aldrig, at jeg rigtig har været i tvivl om, at jeg skulle fortsætte med at være økolog. Det er noget, der er i hvert fald. Der er den mulighed ved, at du kolde dem udfordringer, som du skal hele tiden gå foran med ting, du kan ikke reparere og ting, der er der. Altså, du skal foran, du kan ikke være, hvis du går det der på det skift, så kan du ikke reparere og så det skal du helst have prøvet over indvås lidt muligt, og sammen hvis kører de er syge og kalde syge, det skal man helst lidt forkant med. Det kan jo så nogle gange både en ulempe, men det er jo sådan set en udfordring i dagligdagen i stedet for. Jamen det var fordi, at vi ikke kunne holde foden nok, da det endte der i vores gylde, det ikke svarede til det var i Norge, så kunne vi ikke holde foden nok til vores gylde. Jamen det er, når man er økolog, så bruger man jo mere diesel, det er mere jordarbejde, man skal gøre, hvor man er konventionelt, der kan man sprøjte en gang med Roundup. Og det, hvis jeg kigger herhjemme med mig selv, så er det ikke den store forskel på det, og jeg føler ikke, der er forurenet, fordi man kører noget kvælstof ud til nogle planter. Fordi de tager jo det, de skal bruge. Så derfor det synes jeg, det gør. Jamen det er nok mere omdømmet